Jeg troede landet, Jonas. Det gjorde jeg også, så vi kan sygt meget bagvæk, så bremser jeg. Mit ben! Er du hjernelag? Jeg skulle bare have taget jeres vej. Du kommer bare ned i græntræet. Tror du vi kan? Jo, hvis du kan, så kan jeg også. Måske. Åh! Ja. Fuck, jeg ligger cracked. Michael ligger bare lige i dreveposition, hvis der er en, der bare styrter. Kære, han lader som om han mister kontrol og bruger kvinden. Du fik sømbalance i hvert fald. Ej, det der ligger galt, Kasper. Han er moon, Matsu. Go fuck. Det er 8 pirouette. Kære, du har vundet den der konkurrence i går. Tag den fyr bare ned i fuld bagage. Hvor er det svært. Nej, og så flækker skib bare af. Tag det fucker man er okay. Jesper, bare kør med den. Jeg filmer hans jagt efter dig så. Hvor sygt. Fuck, hvor god det er, kære. Hvor kan I ikke vælte? Det er så sygt, I ikke vælter, hva'? Nej, hvor er det slet. Der sker. Du er fucking hurtigt. Ja. Fuck, jeg har aldrig ikke set det på hurtigt før.
forstår ikke, hvordan kæver i mere, de ikke væltet. Nej. Det gav ingen mening. Men fuck kæv, han er god til at slagte lige nu. Kæv, du har fucking vildt så længe sidste gang. Hvor er det fra? Jeg tænkte, det er bedre. Kør efter mine nakker der! Det er svært at dreje det her der. Og man kan ikke dreje. Og det der, det var fucking sødt. Kom nu bare. Hvad? Står der væk nu? You tell me. Den lige så orange. Jeg kan ikke se en skid til det, så rød. Ja, så fanden også. Find mig den nu. Find mig den fucking måde, den her stjæk. Jeg har knippet jer så små mange gange, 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 og så mange gange. Min ryg! Den er fyldt med is. Er du så et hop, du vil her tage her? Kig min ski nu. Sjovt. Lad den på røven. Stop, det er så svedigt ud, du. Er du okay? Jeg ved ikke, hvor det ski er. Jeg har så meget sne i ryggen. Skal jeg tage bag? Ja. Jeg løber tilbage, fordi jeg så den startkanten. Fuck, det er så flækkeren ud, du. Nej. Jeg har aldrig været så våd, for jeg kun har Stine, hun fucking kommer på mig. Man kommer højt op.
Hvis han ikke havde taget den i siden der, så havde han været død. Hvad? Du tog den lidt ud i siden, ellers havde fået ultra. Kasper? Vi er jo så kommet til den konklusion, at Nikolaj Jensen han får dragten, hvis han ikke tager ind 10 sekunder. Nick! 1, Nick! 2, Hallo? 3, Kig nu, for helvede. 4, Vi vil bare spørge, om du er okay. 5, Hallo Nick, du får dragten. 7, 8, Hallo? 9, Nick! 10. Ja. Ja, nu får du dragten. Jeg skal slet mig. Nick, det er dumt. Kør. Excuse me, where does the track start? Where did you buy that one? Rent 200 meters up there? And how much for a ride? is it now? Okay. Okay, do you know how much it costs to rent? Do you know what it costs to rent? This is no. I am not from here. Okay, it's okay. I don't know. Hej til chokolade, det er One. One Kæmpe Sarne. One. No. One. Nej. Pelle, kom herned, vi filmer det. Kom herned, Pelle. Nej. Pelle, kom herned, Pelle. Kom herned. Nej, men lad være røre det, Pelle. Tag hovedet op og pres. Nej. Vent. Hovedet op, din tør. Er det dejligt? Kæv, lad os tage den sidste kamp, inden Pelle kommer. Jeg fik en større i hovedet. Hvis du skulle lige. Ned på knæ. Du har armen. 4 kaniner. Ja, det er svært. Nej, du har kun én arm. Du har kun én arm. Ja, det er du har ikke nogen krop. Din tid er over. Du kan ikke bruge din arme. Jeg bruger den ene kun. Du har kun én arm. Hvad sagde han der? Vi kan vente, det tager lang tid. Det var meget flot. Bare vent her, og så op igen. Bare lige, bare inden, ikke?
skal smadre, når jeg kommer hjem. Sagde han, vi kan vente længe. Jeg fryser for hjertet, jeg er suge hele tiden. Vi har ventet rigtig længe. Du spiser stadigvæk, da jeg kigger. Nej, er du træt? Vi har stået her i 10 minutter eller sådan noget. Og jeg har det på film. Lige før var det 20 minutter. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre her. Læn dig tilbage. Du skal læne dig tilbage. Så langt du kan. På Skal vi en y-stilling med skien, ikke også? Hvad? Hvad? Skal vi en y med skien? Det var god. Bare lidt benet. Nej, du kan godt. Nej, så Jo. vi kommer ned til næste start. Nej, jeg skal bare løfte eget. Jeg skal løfte eget. Det er godt, jeg skal gøre. Nej, du har det. Det er den ondeste is nogensinde. Der gør ondt. 1000 år. Og så stramt sidder jo. Har du omkørt? Det smager godt sneen, Jesper. Den var syg af det. Nej. Jeg var også ved at have ham der, og så var det onde feje. Det kræver. Det mærker. Kør og lav det der. Det er mig, Facebook, jeg ikke er fars fra Bolle TV-kanal. Jeg har gjort det med det. Gjort det, hvad har du at sige? Jamen ikke så meget. Jeg har musik tit. Jeg drak det næsten hver dag. Jeg har haft aften 4 ud af 6 dage nu. Jeg er ikke særlig god. Her med Jesper, og jeg er den svedige. Ja, jeg er Jesper. Jeg er også ganske en lille fed baby. Hver morgen står op med en fed røv. Hvad skal min fed babykrop? Og så drikker han 8 sæde for 80. Så en babykrop kan slet ikke klare det efter et lille fjol. Der render rundt, og jeg er ekstra kæmpe baby og snakker om min søster og sådan noget. Stine. Er der noget specielt ved Stine? Ja, så alle mine venner, de knæver hende. Det går lidt trist nogle gange. Ja. Det er
tror, det kunne være min søster, hun har knæpper det med. Det har sådan ikke godt med. Nej, det giver dig lidt dårligt ryg, ikke? Ja, de driller mig rigtig meget med det. Så det er lidt sådan for mig. Så er der bare en rigtig glad baby. Med live her fra Bollestudiet, det er Esbjerg Æggerfar her. Så har vi Jonas Brun med til dag, tror jeg. Hvad så? Det er mig, Jonas Brun. Som I kan se, har jeg dragten på nu, ikke? Man kan kun have den på én gang. Man kan kun have den på én gang. Og så er den på igen efter det her. Altså, hvad hvis du laver de onde, mærkelige ting, som at glemme lyskort til hver regn eller noget af den Det stil? er bare til dragten på. De gør ikke. Hvad vil de gøre? Smide mod huset eller hvad? Det er mig, der fortalte det positivt. Jeg smider dem ud. Er det ikke... Hvis jeg nu skulle have haft dragten på, hvis min far ser, at jeg har haft dragten på, ikke? Altså, det er ikke godt. er det Det er ikke godt. Mogens, tror du, altså... Han smadrer sikkert sin sweeper, hvis han finder ud af det, tror du ikke? Jo, han går helt amok, svinger sweeperen. Men ellers så er jeg bare sådan normalt ekstremt søndenæl. Som der ikke gider overholde aftaler. Og vi hader folk, der ikke overholder aftaler. Det er i år, synes jeg ligeglad med. Hey, hvad så? Det er mig, Kasper. Jeg vil bare lige gerne sige tak for en rigtig fed tur. Jeg har virkelig hygget mig, jeg synes. Jeg håber, I har haft det så godt som mig. Og ja, jeg håber, vi kan gøre det igen en anden gang, fordi jeg synes virkelig, det har været hyggeligt. Og I er nogle rigtig gode kammerater alle sammen. Så ja, tak for det.